Kære publikum, mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen her i eftermiddag til Rosenrevyen på Spanden. Vi har sådan glædet os til at spille for jer. Kære publikum, mine damer og herrer, vi håber, I får jer et par fornøjelige timer med et vekslende program med musik, sang, skets, vitser og dans. Tag godt imod Rosenrevyen på Spanden 2017. Sæt i gang! Thank you.
jeg var barn, har alle mennesker sagt, hvor er den flot. Og se, hvor han kan svinge den, og i den klæder ham godt. Det førte til et jalousi blandt drengene i byen. For når han trak den frem, så vine pigerne sikkert syn. Det er den flotteste i verden, når den først bliver vippet op. Alle pigerne vil pille ved den, den var helt i top. Selv de kære gamle tanter, ligefrem de røde af lyst. De kunne trykke den i timevis mod deres magre bryst. Da jeg så voksede op, var det samme om igen. For alle ville flå i den, hvor end jeg så kom hen. Jeg fik et chok, da selv min søde gamle oldemor skulle nulre den i mens hun sang, hvor er den altså stor. Det er den flotteste i by, når den først bliver vippet op. Hun klamrede sig til den som en sulten edderkop. Hun blev båret væk derfra, imens hun kavlede af fry. Lad den blive i familien, huset stolthed hjemmets fry. Forlæn tog jeg ind til byen og købte et par ting. Men så kom den i klemme, da en svingdør gik i sving. Jeg jamrede og hylede og vinede af skræk. Da døren endelig stoppede, havde den fået sit store knæk. Det var den flotteste i byen, når den først blev vippet op. Men efter det med døren er den sjælden helt i top. Vil du have besvær, kan den blive lige så god som ny. Så kom hjem til mig og få min gamle skæve paraply. Hej. Ja, ja. Jeg venter på Nielsen. Nielsen kommer om et øjeblik. Lige når klokken falder i slag. Sådan er Nielsen. Han er urmager. Ja, vi havde aftalt at mødes her sådan lige en kvarters tid før. Sådan vi kunne nå at nette os lidt. Inden vi går ind i bryllupssalen, Nielsen og mig. Jamen tænk jer, Nielsen havde gerne set mig helt i hvidt i dag. Vera, siger han, for mig er du ren. De bliver så tænksomme, de urmager, når de ser der, derud og derind, og hører tiden gå. I 20 år er jeg kommet hver morgen i Nielsens lille urmagerbutik for at gøre ren, lige siden jeg blev gift med Sigurd. Jo, for Sigurd, han mente jo godt, at jeg kunne sådan tage et lille ekstra job for lige at hæve vores leve fod, som man nu tager det. Nå, jo, men stereoanlæg, det må man jo have, og farve-tv, det skal man jo have. Og ny lænestol til Sigurd. Og knaller til knejten. Og så videre, og så videre. Nå, men så en morgen. Det er vel et par år siden. Jeg lå på min knæ i bagbutikken og var ved at tænde op i brandovnen.
så kom Nielsen ind ad bagdøren. Klokken 8:57, ligesom han plejede. Sådan han kunne åbne butiksdøren klokken 9. Godmorgen, fru Christensen, sagde han. Ligesom han plejede. Og så lige pludselig, så fik jeg ordentlig klask bag i. Lige så det klirte. Ja, det kom helt bag på mig. Jeg blev liggen sådan, lige så stille for lige at gentænke situationen. Ja, jeg blev liggen lige indtil jeg hørte Nielsen rømme sig og sagde, det kom vel ikke noget til, fru Christensen. Nielsen er så betænksom. Så rejste jeg mig op og mødte hans blik. Han kunne godt se, at jeg blev sådan lidt mærkelig. Nå, men de havde ikke behøvet at fyre i dag, fru Christensen, sagde han. Det er jo forår. Så i det samme, så slog alle ugerne 9. Og Nielsen gik ud for at åbne butiksdøren. Men tænk jer, første gang i butikkens historie, 13 sekunder for sent. Nå, men han har nu da senere betroet mig, at han har nydt mig bagfra i 20 fyringssæsoner. Så nu kunne han ikke dy så længe. Ja. Nå, så om aftenen, da jeg kom hjem i familiens skød, så var jeg stadig sådan lidt mærkelig. Det er jo ligesom det der klask, det stadig hang i luften. Og varslet nye tider. Nå, sønnen og svigerdatteren, de sagde at skændes i sofaen, ligesom de plejede. Og Sigurd, han sagde at læste avis i hans lænestol. Han læste på sigeren med alle brugtvognsannoncerne, kunne jeg se. Nå, så kom sønnen og svigerdatteren og sagde, nu var de blevet enige om at gå i biografen. Og da de så var gået, så tænkte jeg, at jeg ville lige give Sigurd en chance. Ret skal være ret. Her er slet ikke noget, du sådan har lyst til, Sigurd, sagde jeg. Her er slet ikke noget, du kunne tænke dig sådan. Jo, jeg kunne dele ned med godt ting med den, der brugte masse til 65.000 med 15 ud, sagde han for fuld udblæsning. Så smed han avisen på gulvet og rejste op og slukkede lyset i loftet og tændte for farve til vin. Der var en udsendelse om snuebiller, kan jeg huske. Tænk, så sagde jeg der, anden gang den dag, lige gentænkt situationen. Hvem er du? Tænkte jeg ved mig selv. En lille latterlig kvinde, der lover for lidt lykke. Næste morgen skete det mellem Nielsen og mig. Tiden gik i stå. Ugerne holdt op med at slå. Klokken 5 om eftermiddagen gik Nielsen ud for at åbne butiksdøren. Ja, det var mest for en ordens skyld. Ja. Og lige siden den dag, der har alt bare været lykke. Lykke og kærtegn. Og skilsmisse. Og gråd. Og tind og sknissel. Jo, fordi op der, det er hurtigt derhjemme. Lige så snart jeg var lidt munter og glad, så de nok klar over, at der var noget galt. Jeg siger, at du opførte sig som en vild dyr. Og sagde, at jeg havde krænket hans ære. Ja, det kulminerede med, at han opsøgte Nielsen og gennembankede ham. Nu er
Nu er Sigurd altså sådan en høj, kraftig, flot mand. Det er han altså. Så havde det været i mine unge dage, så var jeg nok blevet en lille smule imponeret. Men i min alder ved man jo godt, at det ikke den, der slår, der er den stærkeste, men den, der kan tage til uden. Og det kunne Nielsen. Næste morgen kl. 8.57 kom han ind ad bagdøren i butikken med to store blå øjne. Og i det han satte ur med i lupen for den ene, sagde han, herr Christensen og jeg har haft en samtale om, hvem af os, der elsker dig højst. Tænk, så stærk er Nielsen. Og på den måde havde Sigurd i den bedste mening bestemt, at jeg skulle vælge Nielsen. Men det gør ondt at skulle vælge. Der kommer Nielsen jo. Sådan lidt lille og lidt duknakket. Han er helt blot. Jeg tænkte, ja, Nielsen havde gerne set mig helt i hvidt i dag. Vera, siger han. For mig er du ren. Det er så frygteligt. Jeg er så lykkelig. Det suser her i min bog. Jeg mærker solens varme i dine arme. Din kærlighed gør mig varm. Dit ur, det tikker. Det gør mig så sikker. Det sidder her på min arm. Det er det smukkeste smykke. Men hvad er lykke? Din kærlighed gør mig varm. Jeg hedder Sonja Hansen, og I har nok allerede gættet det på min udstråling. Ja, jeg er seksolog. Og nej, I er altså ikke de første, der forveksler mig med Johan Ørting. Jamen altså, ved I hvad, det sker hele tiden. Det gør det altså. Men Johan og mig, ikke også? Vi gik også på seksologskolen sammen. Og jeg kan godt love jer, at vi supplerer hinanden rigtig godt. Jorden og mig, det gjorde vi altså. Vi var noget af et team. Altså, jeg var sådan stærk i teorien, ikke også? Hvor Jorden, hun var sådan mere stærk i lårmusklerne. Ja, men det er jo Jorden, vi snakker om, ikke også? Men ved I hvad? I en tid, hvor vi ikke kan åbne for fjernsynet. Uden at det vælter ud med sådan noget mystisk og mærkelig sex. Så har jeg simpelthen valgt at beskæftige mig med en niche, som jeg kalder helt almindelig sex. Og jeg ved godt, der er mange, der tænker, jamen bruger man det mere? Men det gør man altså. Fordi, ved hvad? Vi er altså stadigvæk nogen, ikke? Der godt kan lide, at lyset det er slukket. Og at det foregår på en fast ugedag. Sådan er det bare. Og ved hvad? Jeg arbejder udelukkende ud fra egne erfaringer. Altså, jeg er gift med Torsten. Lykkelig gift. 23 år har vi tilbragt sammen. Og ved I hvad, de erfaringer, ikke også? Dem har jeg simpelthen samlet i et opslagsværk. Og ved I hvad, det er jo lige netop det, jeg vil fortælle jer om i aften, hvad jeg lige har skrevet i det, og jeg har taget med. Så nu kan I lige få det at se. Det er sådan en mobbedreng her. Og den kalder jeg hverdagsseks en hurtig indføring.
Og den er på 8 sider. Ja. Og første side, som også er det første kapitel, ikke? Det handler om forspil. Og nu vil jeg godt lige se og tænke, at forspil, bruger man det i helt almindelig sex? Jeg ved, hvad det kan man altså godt. Altså jeg kan da sige, Torsten, han er fuldstændig tosset med forspil. Det er han. Altså nu vil han helst starte med 69'er, ikke? Altså det er jo en pizza med pepperoni og ananas. Amen, for pokker da. Altså det der med ananasen, det har jeg simpelthen aldrig forstået. På en pizza. Nå, men det er jo smag og behag, ikke? Så har jeg lige et kapitel også, som jeg synes, vi skal ind på, lige inden jeg smutter. Det er sådan noget med helt almindelig kroppe. Og altså Torsten og mig, vi ser ud, som vor Herre har skabt os. Helt almindelig kroppe har vi. Selvfølgelig med lidt hjælp på Jensens bøfhus og tom chokolade, ikke? Men altså, men jeg kan lige så godt sige, at som det er, sådan nogle kroppe som vores, de er bare ikke skabt til det der lagengymnastik. Det er de altså ikke. Altså, jeg ved godt, at hende Jure Nørting, hun snakker meget om det der tantra-sex. Jamen altså, hun er en varm fortaler for det. Men der vil jeg altså lige advare jer imod stilling nummer 42. Det er den, hun kalder tranen og påfuglen. Jamen, jeg vil da lige advare jer, fordi hjemme ved os i går, der bliver til valen og klumpfisken. Jamen, jeg kan godt sige jer. Torsten, den stakkels mand, han går til kiropraktor med ryggen endnu. Ej. Det synes jeg altså, jeg lige vil advare jer imod, ikke også? Det er ikke værd at prøve, det er det altså ikke. Men jeg har lige også noget, jeg lige vil fortælle om, fordi jeg har nemlig et kapitel, ikke? Og det omhandler erotisk undertøj. Altså, jeg ved godt, der er mange, der siger, åh, det kan da rigtig pisse stemningen op i soveværelset, ikke? Og det synes jeg altså ikke. Det gør jeg ikke. Altså, Torsten, han havde da købt sådan en gennemsigtig body stockings til mig, ikke? Og jeg tog den der også med ud på badeværelset og ville tage den på. Men så opdagede jeg, at der er fejl i syningen. Jamen altså, der var hul i hele bunden. Ej, jeg kan lige love jer med. Den tog jeg ikke på. Det gjorde jeg i hvert fald ikke. Så jeg går jo bare ind i soveværelset til Torsten, ikke også? Splæt og ravne sådan noget. Og ved I hvad? Torsten, han spærer øjnene op. Og så siger han, hold kæft, kone. For 199 kroner, så kunne de sgu godt have strøget den først. Ej. Jeg kan lige love jer med, der røg stemningen fandme. Og det var både i marts og april. Det kommer man ikke sådan over. Så det synes jeg altså, ej, lad være med det. Men ved I hvad, jeg har altså lidt småtravlt, ikke? Fordi Torsten, han er mere rigtig derhjemme. Ja, det er jo den aften. Nej, det er ikke SM. Nej, det foregår sørme ikke i helt almindelig sex. Det er bare helt almindelig MS, du. Melinhed sex, det kender I godt, ikke? Nej, men ved I hvad, det var så hyggeligt at snakke med jer i aften. Kan I have et godt? Glad for hver dag du har. Tiden er jo hårdt og dyrebar.
at forstå, når lykken vandrer på. Kom op i dag. Jo, det kunne jeg simpelthen godt. Men jeg skulle lige have en negle, du ved, og have reduceret alt min hår vækst og sådan. Det tager jo sit tid. Men nu føler jeg mig lige så frisk som en fisk på 77. Nå, ja, det har jeg nu aldrig beskæftiget mig med. Jeg har arbejdshænder, ja. Ja. Og det med hår. Ja, det får da lov til at gro der, hvor det skal. Ja, det gør så. Men sig mig lige en gang. Hvad er det for nogle sko, du har på der? Dem har jeg da aldrig set før. Har du ikke? Nej. Ja, det er ikke flot, det. Hvor har du dem fra? Dem har jeg fået af min veninde. Nå. Hende der også var med til foredrag for lægen, du ved. Hvad er det nu lige, hun her? Ja, det er da ikke hende, der altid går med hat. Hat? Det er jo da. Mona her. Mona. Ja. Mona. Mona. Hvornår kommer den dag, da du da dig? Ja, Mona er en dejlig dame. Jeg synes nu, det er lidt blært at gå med hat. Det er sådan lidt højrøvet, synes jeg. Nå. Nu må du lige holde op det. Jeg synes, at det er frisk, at gå med hat. Og den klæder hende så fin. Nu skal vi også huske at være positiv. Prøv lige sit. Ja, ham foredragsholderen, han sagde så meget.